Vi starter med en firkantet klods og ender ud med en meget, meget kompleks part, der ikke er firkantet på nogle punkter. Vi har nogle ekstremt komplekse emner med meget, meget, meget små tolerancer. Vi snakker ned i tusinddele, så har du et hårs typisk, så det er 3/10. Vi er nede og splittet hår mange gange, inden vi er dernede, hvor vi skal holde os inden for i tolerancer. Maskinen den tager værktøj efter det program, vi har lavet inde på kontoret, inde på computeren. Der hiver vi en 3D-model ind. Vi har det hele tegnet op derinde, så vi kan se helt præcis, hvordan det egentlig ser ud herude i maskinen også. Så herude det er bare at sætte emnerne på og få det kørt i maskinen og få samme værktøj lige så finjustere lyt. Man kan tydeligt høre på værktøjer, når de kører godt og når de ikke kører godt. Så kan vi køre lidt op i omdrejning, lidt ned i omdrejning, lidt op i tilspænding, lidt ned i tilspænding. Indtil vi finder et leje, hvor det lyder rigtigt. Den larmer lidt. Det er fordi, de kører med meget høje omdrejninger, de der, så det derfor giver det så meget høj i vindeltonen. Jeg er en del af vedligeholdelsesteamet. Vi er 4 mænd, og jeg er den sidste tilkommende. Alle er vigtige for, at man får det rigtige produkt ud i den anden ende. I det, vi laver til aerospace, der er det ret væsentligt, at kvaliteten er i orden. Det er ekstra rart, hvis der går noget i stykker, når man sidder oppe i 10 km højde. Vi står her foran vores maskine 11. Det, der er galt med den, det er, at en gang imellem, når den skal skifte værktøj, så går den i stå, og den står ligesom og venter og nøler lidt. Den tager måske 4-5 sekunder længere for den hver eneste gang skal skifte værktøj. Den bruger rigtig mange værktøjer til at lave sådan en hydraulikblok. Jamen så betyder det faktisk noget, at den tager de der 5 sekunder ekstra hver gang. Jeg hedder Gabriela. Jeg kommer fra Rumænien, og jeg er lærling her på Milbart. Jeg skal lave en ny prototype, en ny emne sammen med min kollega. Han er industritekniker her på Milbart. Jeg laver en ventilblok, tekstur til aerospace, timing, og vi lærer altid, når vi laver forskellige typer opgaver.